Hej. Login. Vi vil gerne vise, hvordan man finder volumen af et omdrejningslegeme i TI. Og til det, der har vi en formel, der hedder, at rumfanget er lige pi gange integralet fra b til a, og så vores funktion i anden. Sådan her. Hvis vi så har en funktion, der hedder f af x er lige 2x plus 1, og intervallet, det går fra 1 til 4, så skriver vi bare det ind i formlen, så det kommer til at hedde, at rumfanget er lige pi gange integralet fra 1 til 4, og så siger vi 2x plus 1 i anden dx. Og det giver så 117 pi, og det kan man så bruge sin lommeregner eller TI til at regne om til et rigtigt tal, og hvis man gør det, så er det cirka 365.